Simon Jakobsen, så sidder vi her på DS Arena. Der er ikke mange kampe igen, før at du indstiller fodboldkarrieren. En lang, flot karriere. Først i SIF, derefter i Hobro IK, hvor du kom til i vinteren 2020. Du faldt hurtigt for Hobro IK. Hvad var det, der gjorde Hobro IK specielt? Jamen, først og fremmest, så var det den måde, jeg blev taget imod på. Fordi, som jeg har sagt flere gange, så, og som jo helt sikkert ikke er en overraskelse for nogen, så var det naturligvis hårdt for mig at forlade SIF, hvor jeg har spillet, siden jeg var 6 år gammel. Så det var jo et slag, at jeg ikke skulle blive der. Så at blive taget så godt imod, som jeg gjorde, og at jeg jo nærmest allerede på første dagen følte mig fuldstændig hjemme, det betød helt sindssygt meget. Og jeg har mange gange nævnt Rasmus Miner, som var den allerførste, der sådan virkelig tog mig ind og viste mig rundt og lod mig falde godt til. Og sådan kan jeg nævne mange i klubben, både spillere og dem, der var omkring klubben på det tidspunkt. Der er jo flere af dem, der stadigvæk er her i dag. Så det er først og fremmest det. Så har det i alle de år, jeg har været her, og jamen sådan set i alle de år, jeg har kendt til Hobro som fodboldklub, der har det udadtil været en klub med, hvad skal man sige, plantet solidt på jorden, med benene plantet solidt på jorden. Ikke de store armbevægelser, det kan jeg ret godt lide. Der er styr på det, og der er bare en rigtig dejlig familiær stemning, som jeg virkelig nyder at have oplevet indenfra og være en del af, og også være med til at præge, at sætte mit præg på. Så en sand fornøjelse at have været en del af klubben i de her år. Og det har jo ikke kun været i forhold til den sportslige del, hvor det virker til, at du har omfavnet hele klubben. Det har været frivilligt, det har været partner, det har været ungdomsspillere, det har været hele vejen rundt. Er det også det, den her familiære stemning eller tilgang, som du mener med det, du siger? Helt klart. Jeg føler, at Hobro og Simon Jakobsen har været et rigtig, rigtig godt match. Fordi der i Hobro er lagt op til, at man ligesom hjælper til flere steder. Man er ikke kun kommunikationschef, man er ikke kun fodboldspiller. Der er lagt op til, at man meget gerne må være lidt flere ting. Og det er noget, der ligger mig rigtig naturligt, rigtig meget naturligt. Jeg kan godt lide at gøre lidt mere ud af det i forhold til sponsorerne, eller være en stor del i nogle af de unges upcoming karriere. Prøve at hjælpe dem så godt som muligt. Flere af de ting. Så det har været et, og er stadigvæk et super godt match. Og også derfor, jeg føler, at jeg har haft den her rigtig store rolle, som jeg har haft i de her 4,5 år. Så det gør det jo også kun til et endnu federe kapitel i min karriere. Ja, du har været meget engageret, som sagt, både i klub og også i lokalsamfundet. Jeg husker en episode under corona, hvor du lavede en online ølsmagning og kørte rundt og leverede øl ud til dem, der nu havde bestilt. Hvad betyder, man kan også tage Silkeborg med ind, hvor du selvfølgelig er vokset op, men hvad betyder lokalsamfundet omkring en klub også for dig? Jamen, vi er jo altså især, det man kan sige, alle, det er alle klubber, men jo især også mindre klubber, som Silkeborg også er, Hobro er endnu mindre, der betyder lokal opbakning fra lokalområdet jo bare vanvittigt meget. Det betyder noget for os spillere, at der kommer nogen og ser vores kampe. Og det betyder naturligvis noget for klubben, at der er opbakning fra lokalområdet, både i helt almindelig støtte, men naturligvis også økonomisk. Der har jeg altid været både interesseret i og, hvad skal man sige, opmærksom på, at vi fodboldspillere skal være mere end bare leveringsdygtige i de der 2x90 minutter hver weekend. Vi er et brand. Vi er en del af klubben udadtil os. Vi er
en god salgsvare for klubben. Et godt ansigt ud af tiden for klubben. Det er også de lokale gerne vil se. Så det har jeg altid været meget opmærksom på, og jeg synes, det er en super god måde at både at vise opbakningen til klubben, vise, at man vil klubben, men også vise, at man er interesseret i, hvad der sker i resten af byen. Det synes jeg er sjovt, og en vigtig del af at være professionel fodboldspiller. Og du har jo nået 106 kampe, tror jeg, det står angivet til, for Hobro IK. Hvad har været det største øjeblik i din tid i Hobro? Jamen, det har jo været som mange fodboldkarriere er, med op- og nedture, og der har været nogle rigtig hårde perioder, også fordi vi har jo været i sådan en opbygningsfase også af noget nyt, som jo på en eller anden måde er kulmineret i den her sæson, hvor vi har fået det til at spille med resultaterne også. Når jeg skal trække sådan et moment ud, så må det være vores første sejr på... Det er jo allerede fedt, at jeg kunne sige første sejr på i Aalborg. Og på grund af den første, det var naturligvis, fordi det var den, jeg startede ind i, og hvor jeg scorede. Og din kamp nummer 100? Og det var så også min kamp nummer 100. Det var selvfølgelig lige prikken over i'et. Men det der med at være matchvinder i så stor en kamp, og så mange fra Hobro, der var med derop, og jeg kunne bare mærke, jeg har jo spillet mod OB flere gange, men der var helt klart en større betydning for Hobro at møde OB, end det var for Silkeborg at møde OB. Altså, det var helt tydeligt at mærke, og vi så kunne slå dem på udebane. Og jeg scorede, som jeg ikke har gjort mange gange i min karriere, det var virkelig fedt. Så den står som sådan en enkelt siger, hvad hedder sådan noget, et enkelt moment som et highlight. Det var en kæmpe kamp og fantastisk oplevelse. Og ellers så vil jeg sådan sige, måske nærmest sådan hele den her sæson, eller i hvert fald sådan efteråret, hvor det begyndte virkelig at kunne se nogle opblomstringer i både vores spil og vores sådan enkelte præstationer. Mange af de unge, som virkelig steppede op og begynder at blive rigtig, rigtig gode. Altså den kultur, vi har skabt, og sådan den nye vision, eller hvad vi skal kalde det, i klubben, om at satse lidt mere på ungdom, vores egne ungdomsspillere. Det synes jeg er fedt at være en del af, og se det bære frugt i resultater også, i en super flot top 6-placering. Så det står også som sådan et lidt mere bredt highlight, men altså OB-kampen som et enkelt. Nu har du været lidt inde på hele den her opbygningsfase, eller hvad skal man kalde det, som vi har været i gang i, hvor du har haft en stor rolle i det, både som anfører, men også som værende den person, du nu er i truppen. Hvordan har det været for dig at skulle omfavne alle, især de her unge mennesker, og lære fra dig på, måske ikke kun på fodboldbanen, men også uden for banen? Jamen, det er måske der, jeg synes, jeg er bedst. Og det er også der, jeg synes, det er sjovest. Altså, det er... jeg elsker at være med til at gøre andre bedre. Og især unge spillere, som står foran deres første tid og deres gennembrud i karrieren. Dem har der efterhånden været nogle stykker af, bare her i min relativt korte tid i Hobro. Det er vanvittigt fedt at se de dygtige spillere, vi har udviklet. Både dem, der har rådet afsted, men også dem, der stadigvæk er i truppen. Det sætter jeg kæmpe stor pris på, den opgave, som at være en del af den opgave. Fordi jeg synes, jeg er god til det, og fordi det giver så meget til klubben. Det er det, vi skal... Noget af det, vi skal leve af som klub nu her, det er at udvikle vores egne spillere og gøre dem til første divisionsprofiler, superliga-profiler, profiler i udlandet måske. Så det er vanvittigt fedt at være en del af, og cadeau til hele holdet og trænerteamet for både at turde satse den vej, hvad skal man sige, og også være virkelig dygtig til at få det udfoldet. Og det har virket naturligt for dig, som du siger, også fordi som du, siger, du kan godt lide det og synes, det er spændende. Men det var vel også noget, du havde, fordi det var naturligt for dig, en rolle, du havde påtaget dig,
uanset om du har været anfører eller ej, selvom at jeg ved, at anførerbindet også har betydet noget for dig, da du fik det fra MP. Helt sikkert. Altså det ligger naturligt til mig. Det er jo virkelig noget, jeg har gjort siden, hvad skal man sige, måske ikke min allerførste år som senior, fordi der var jeg en lille grå mus, der ikke turde tige så meget. Men da jeg ligesom havde arbejdet mig ind i truppen i Silkeborg som senior, jamen så relativt hurtigt var jeg også en af dem, der tog imod de nye spillere, eller de næste generationer, der kom op. Det ligger naturligt for mig, fordi jeg, som jeg startede med at sige, det havde jeg så ikke prøvet før jeg kom her, men jeg havde det med mig selv. Jeg vidste, at hvis jeg skulle skifte klub på et tidspunkt, så ville jeg for det første nok være nervøs for at træde ind i et nyt omklædningsrum. Jeg ville også være lidt usikker og generet og sådan noget, og ville sætte kæmpe stor pris på, hvis det var nemt, og hvis det var godt at blive taget imod. Så det har jeg altid sat en stor ære i, og være med til at gøre transitionen fra ungdomsspiller til senior sådan, så nem som overhovedet muligt på alle de parametre, der ikke lige handler om det, den enkelte spiller udelukkende selv kan gøre noget ved, men altså skabe nogle rammer, som er nemme at falde ind i, og som er gode at udvikle sig i. Noget andet, der også virker til at falde dig naturligt, det er familiemennesket Simon Jakobsen. Det er vel også noget af det, som tiden efter karrieren her skal bruges på. Tidspunktet var rigtigt, nu følte du, kan du prøve at sætte lidt ord på beslutningen om karrierestoppet? Ja, jeg vil sige, at vi er så tæt på en perfekt timing, som man kan komme i den her verden. Det bliver nok aldrig helt perfekt, fordi der er jo helt sikkert, jeg kommer nok også lige nu, tvivler jeg ikke på noget som helst, men der kommer der sikkert, når vi nærmer os sæsonstart i den nye sæson, der kommer der sikkert nogle tanker op igen. Ah, det kunne da også være dejligt at skulle spille lidt igen. Måske, det ved jeg ikke. Men som jeg har det lige nu, så er det fuldstændig perfekt, fordi vi fik, min kone og jeg fik vores andet barn i december. Så der er 2 små børn derhjemme. Der er med andre ord nok at se til. Og min kone Nana, hun kunne eftergården godt tænke sig, at om ikke andet, så i hvert fald, at der var lidt mere fleksibilitet i weekenden. Og som jeg jo plejer at sige, så er det lidt svært at gå op på kontoret og ønske fri til sådan en kampdag, fordi man skal til familiefødselsdag eller et eller andet. Det gør man bare ikke, vel? Så noget mere weekend, noget mere tid til familien glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, og det kommer også helt naturligt, fordi det første, jeg ved, jeg skal, det er, at jeg skal på en forholdsvis lang barsel med min yngste datter, som jo starter, når min kontrakt udløber, og en gang ind i efteråret, måske endda til hen over nytår, det har vi ikke fastlagt endnu. Så det glæder jeg mig helt sindssygt til, og ja, som du siger, den største årsag til, at timingen er rigtig, rigtig god lige nu. Du har mødt rigtig mange på din vej. Nogle har selvfølgelig betydet mere end andre. Vi har prøvet at samle nogle af dem, som vi ved, der har betydet noget for dig i hvert fald, på den ene eller anden måde. De har sendt en video til dig, som du lige får lov at se her. Så kan vi lige snakke lidt om den bagefter. Kære Simon, dem der kender vores forhold ved, at det startede i en kamp mellem Silkeborg og Roma i 1998. Ganske vist på Silkeborg Stadion, hvor vi løb ud hånd i hånd, og jeg ved jo fra din Twitter-profil, at det var et stort øjeblik for dig. Det var det også for mig. Jeg tror måske ikke, at jeg indsætter dig så mange tanker lige der, men på den led synes jeg jo, det er passende, at jeg sender en hilsen til dig her fra Stadio Olimpico, hvor vi så spillede i 1998. Der var du så ikke med hernede. Stor respekt for din karriere, Simon. Jeg må indrømme, at på et tidspunkt var jeg alligevel lidt bekymret. Det bliver altid, når jeg sådan kan se, at har vi at gøre med en figur her, der kunne komme op og true min klubrekord. Og det er så der, jeg begynder at sige til ledelsen i Silkeborg. Og jeg synes, Simon hænger lidt. Tror ikke, det var bedre, at han kom til Hobro og havde nogle fine år i slutningen af sin karriere. Og det viser så, at det kom til at ske. Og jeg ved jo, du har haft en god tid i Hobro, og du har været fantastisk til at balancere det med at komme til en ny klub og være det, som du har været for Hobro IK, samtidig med, at du har bevaret din status som en Silkeborg-figur.
og nu må vi jo se, hvad fremtiden bringer, men jeg kunne jo sagtens se dig, og det siger jeg som Silkeborg-mand, have en rolle i Silkeborg IF fremover. Tillykke med en meget, meget fin karriere. Hej Sims. Kæmpe stort tillykke med din lange og flotte karriere. Jeg glæder mig til at se, hvad du nu finder på. Jeg ved, at du har utrolig mange projekter og ting kørende, så alt muligt held og lykke med det. Jeg glæder mig til at se dig igen til en øl eller to. Og så skal du vide, at der er også mega lækkert på den anden side af fodbolden. Det kan du godt glæde dig til. Det her, det kunne være et lille billede på, hvad der kommer til at vente. Men alt muligt held og lykke. Hilse Hobro-familien og selvfølgelig også din familie. Ha' det godt. Hej Simon. Magnus her. Jeg vil ønske dig stort tillykke med en rigtig flot karriere, og du har jo betydet utrolig meget for mig, især da jeg kom op som ung spiller i Silkeborg IF. Og du har altid været god til at tage hånd om os unge, og især mig, og få mig til at føle en del af holdet og truppen. Og du var altid god til at spørge ind til mig, og hvad jeg gik og lavede, og hvad min mor havde der, og hvordan det gik med musikken og alle de ting der. Det er jo sådan nogle ting der, som fortæller meget om, hvem du er som person. Og det vil jeg bare fortælle dig. Tusind tak. Og tillykke med en rigtig flot karriere. Jamen, Simon har været et sindssygt godt bekendtskab for mig. Både som spiller, da jeg skulle ud af mine trygge rammer fra Skive Hobro her, og skulle prøve at være fuldtidsprofessionel fodboldspiller første gang, var han om nogen den, der tog imod og kunne mærke fra dag 1 af, at han gjorde rigtig meget op i, at dem, der kom til, de kom til at have sig godt. Så sindssygt positivt for min tid i Silkeborg. Og så nogle år efter endte det jo med, at jeg fik ham ind under mine vinger igen. Og den måde, han er gået fra, da jeg kom til, ikke var... han har spillet mange kampe, men... Men han endte med at blive anfører, og måden han er gået forrest i de her hårde år, vi har været igennem, til hvor vi nu står og har præsteret fantastisk godt og kommet med i top 6. Noget af det Simon også har nævnt, at han gerne vil slutte godt af det, han gjorde, og han har været en kæmpe chef hele vejen igennem, og jeg kan kun sige ham tak for alt det, han har hjulpet mig personligt og trænerteamet i at komme igennem de hårde tider, og nu står vi så her og kan kigge herude på fantastisk stadion, hvor han har været med til at være en fantastisk nøglefigur i her, hvor Hobro IK er. Ja, jeg har prøvet helt til det sidste at lokke Simon til at fortsætte og tage et år mere, men jeg kunne mærke fra start, at han var egentlig ret afklaret i, hvor han var henne, og kæmpe respekt for det valg, han har truffet. Han er en fantastisk far, jeg er sikker på, men han kommer til at være mere derhjemme, og jeg er slet ikke i tvivl om, at der kommer til at ligge et spændende job i vente. Den arbejdsgiver, der kommer til at ansætte ham, bliver med sikkerhed sindssygt glad og stolt over at have ham i deres organisation. Så alt held og lykke herfra til Simon. Wow. Hvordan, man skulle tro, du havde set videoen, inden du fik lov at svare på spørgsmålene, jeg havde forberedt her. Det bekræfter meget godt alt det, du har sagt, og hvordan folk de opfatter dig. Hvordan var det at se de her hilsner fra tidligere holdkammerater og tidligere bekendtskaber gennem fodbolden? Jamen det er jo... Det er jo noget af det bedste ved at være sådan stoppet i relativt god tid, eller have meldt det ud i god tid. Det er helt vanvittigt at få lov til at høre de her ting. Min svigermor, hun sammenlignede lidt med en begravelse. De havde været til en begravelse for nylig, og der bliver jo sagt så mange gode ting til en begravelse, til den er afdød eller om den er afdød, som vedkommende aldrig hører. Men det, uden andre sammenligninger i øvrigt, så er det jo sådan lidt det, jeg får lov til at høre alle de her ting blive sagt om mig, og det er totalt overvældende og rørende, og jeg er så glad og stolt over det aftryk, jeg har sat, fordi der er nok ikke nogen, der er i tvivl om det. Altså, jeg har altid gået mere op i at være vældigt og være loyal og alle sådan nogle ting, end at være den allerbedste fodboldspiller. Det vil jeg også gerne være, men det har betydet endnu mere for mig
at være noget godt for mine holdkammerater og dem i de to klubber, jeg nu har været i. Så det betyder helt vildt meget for mig at høre de her ting, og jeg har også fået andre tilkendegivelser, og Midtjyllands Avis havde samlet nogle lydklip eller nogle hilsner fra nogle af mine andre tidligere holdkammerater også, og ja, det er virkelig en overvældende følelse af stolthed, når jeg får sådan nogle der, fordi det er jo bare, som du selv starter med at sige, mange er nogle af dem, der har betydet allermest for mig, og som jeg jo mange af dem også har set op til selv på forskellige måder. Ingen tvivl om, Simon, en flot karriere. Du har betydet rigtig, rigtig meget for rigtig mange. En fantastisk ambassadør for Hobro IK. Så tusind tak for din tid her i Hobro IK, og tillykke med en rigtig flot karriere. Tak, og det er også mig, der takker. Det er, nu skal jeg ikke igennem det hele igen, men altså det er så fedt den måde, jeg har, eller de år, jeg har haft i Hobro. Altså, det kunne jeg ikke have drømt om, når jeg skiftede fra Silkeborg, at det ville blive så gode og vigtige år i min karriere. Så tak til Morten Bruun for at skubbe på.